nyt vandværk. Det har vi ikke bygget siden 899 hos Aarhus Vand. Nu har vi jo hele den erfaring og viden, vi har efter 8 år i hvert fald med drikkevandssikkerhed. Så der er en masse nye ting, vi vil konstruere anderledes. Så ret hurtigt finder vi ud af, at vi vil bygge et vandværk ind i fremtiden, så vi ligesom vil skabe fremtidens vandværker hos Aarhus Vand. Så tænker vi, det er jo ikke kun os selv, der ved bedst. Så vi indbyder nogle forskellige personer fra den danske branche, som vi finder og vil udfordre os og har nogle idéer om, hvad der er brug for i fremtiden. Hoffmann AS har været total entreprenør på bygningen af nyt Troelsbjerg vandværk. Det vil så sige, at vi har været med helt fra starten, fra den tidlige projektering til endelig aflevering. Eftersom byggeriet er en partneringsaftale, så startede vi op med at lave nogle kick-off-møde og en workshop, hvor vi ligesom fik forventningsafstemt mellem alle interessenter. Og lige præcis i det her tilfælde, hvor det er fremtidens vandværk, så har vi jo udnyttet alle de her ressourcer, som vi har i den her projektgruppe, mest muligt. Rammerne for partnering for Troelsbjerg Vandværk skal være stringent, det skal være klart, det skal være logisk, og det skal være enkelt. Og det har vi haft en devise under hele projekteringen, at det vil vi prøve at overholde. Gammeldags traditionelt vandværk har man det her sædvanlige trin med noget råvand, man tager ud fra boringerne. Det starter man med at hælde ned over en trappe, og derved så bliver det så iltet, og man får afblæst eventuelle gasser i vandet. Og herefter så er det typisk ned i et stort bassin under, et reaktionsbassin, hvorefter det så kommer over på nogle sandfilter, som typisk er nogle åbne sandfilter, hvor vandet trækker ned igennem via gravitation. Og efter der så over i vores renvandsbeholdere, hvor det så ligger der, indtil det bliver pumpet ud til forbrugerne. I det her nye vandværk, for at have en traditionel trappe, så har vi kun en lille rør, vi blæser ind i. Og der laver vi så noget ren ilt, som vi producerer på nogle iltgeneratorer, som vi har stående et andet sted i værket. Og så blæser vi simpelthen 99% ren ilt ind i vandet. Vandværket består af tre produktionslinjer. Vi står foran de tre forfiltre her, og bagved står der tre efterfiltre. De tre produktionslinjer producerer hver især ca. 135 kubikmeter i timen. Det er designflowet igennem vandværket. Og grunden til, at det er delt op på tre produktionslinjer, det er udelukkende på grund af forsyningssikkerhed. I tilfælde af, at en produktionslinje går ned eller skal serviceres, jamen så kan man køre videre på de to andre produktionslinjer. Filterne her er fuldstændig lukkede. Vandet kommer ind igennem lukkede systemer. Luften, der kommer til filterne, er filtreret og kører i lukkede tryksatssystemer. Så alt er lukket og man kan sige, på den måde hygiejnisk sikret. Traditionelle renvandsbeholdere i beton under jorden, der har man typisk kun 1-2 mandehuller, som er et dæksel ude i jorden, som man kan åbne og kigge. Men der kan man jo kun se en lille bitte del af beholderen. I de her beholdere, der har vi lavet inspektionsglas, koøjer i forskellige niveauer. Så kan man lynhurtigt gå hen og kigge. Der er lys i toppen, så man kan se vandoverfladen på bunden, man kan se det hele. Så det vil tage 5 minutter at lave en inspektion af de her beholdere. Hvor en traditionel renvandsbeholder i beton gravet under jorden, jamen der skal vi have den tømt eller have dykkere i, og det kan tage en uge sådan noget. Og der gik vi så over til at lave sådan nogle fritstående renvandsbeholdere, hvor det er muligt at inspicere. Man kan gå rundt om dem, en eventuel lækage, jamen det kommer i hvert fald ud. Så vi har fuldstændig styr på, at der hele tiden er overtryk med filtreret luft, så vi har styr på. Der kommer ikke noget ind. Alt eventuelle lækager, det kommer i hvert fald ud enten som luft eller som vand. Her har vi ikke bare taget vores egne problemer eller udfordringer, men forsøgt at tage noget af det, vi har snakket om i branchen gennem mange år. Så der har været rigtig, rigtig mange besøgende, og der er faktisk også blevet bygget flere vandværker i den tid, hvor vi har været undervejs med Troelsbjergværket. Med nye koncepter på.
det her konceptskift med at arbejde med vandtanke ind i en bygning og fuld tilgængelighed på anlægget, overtryk på vandbanen, det er altså kommet i løbet af de her få år, og det har bare været så spændende at være med i.